forløb til en boble. Og det er det samme, jeg gør med alle sektorer. Jeg prøver på at finde et eller andet mønster. Man skal selvfølgelig finde det, inden der står om det i aviserne. Ja. Jeg har ikke læst i aviserne, at der er ved at komme en boble i real assets. Nej. Hvis der stod det, så er det nok for sent. Formentlig. Prøv at komme med nogle af de andre tendenser, hvor du kan genkende et mønster. Det kunne for eksempel være inden for teknologi. Jamen, så er der også... Jeg sagde før, at nogle gange så er et investeringstema, det er egentlig pære simpelt. Nogle gange er det information, alle har, ligesom det der med Rusland. Det stod jo i avisen, at price earnings på Rusland var 2, selvom det måske var 4,6. Det var offentlig information. Det er ikke sådan en hemmelighed, man har fundet. Så vil jeg give jer noget andet offentlig information, jeg synes er interessant. Det er prognoserne for, hvad der vil ske i de emerging markets økonomier. Og der tager jeg fra Goldman Sachs og PricewaterhouseCoopers og så videre, alle de der rapporter, der bliver lavet, som er sådan nogenlunde baseret på de samme modeller, som har virket i fortiden. Og de siger så, at den økonomiske vækst i BRIC, altså de fire store emerging markets økonomier, plus Next 11, altså de 15 vigtigste markeder der, de næste 20 år, vil svare til G6 i dag. Nu skal jeg prøve, det er offentlig information. Alle kan se det, det har stået alle mulige steder. Man kan se på det på en anden måde. Prøv at forestille dig, du sidder i en flyver, som jeg gjorde sidste år. Jeg fløj fra San Diego til Chicago, som er sådan diagonalen af USA. Og så sad jeg og kiggede ud af vinduet, og kiggede ned på alle de byer, alle de lys og lufthavne og jernbaner og fabrikker osv. Og tænkte, hvor er vores civilisation enormt stor. Og så jeg har også fløjet over England, når man flyver ind over London. Det fortsætter og fortsætter og fortsætter. Og det er fuldstændig enormt, hvad vi har bygget og lavet og skabt i vores civilisation. Så tænk, du også gør det i Tyskland, du gør det i Frankrig, du gør det i Italien, og du gør det i Japan. Det er det, de vil lave på 20 år. Det er ligesom i filmen Independence Day, hvor der kom de der spaceships og prøvede at sætte en ny civilisation ned på jorden. Som jo sikkert havde været en eddergod forretning, hvis de havde været lidt mere friendly. Men de vil jo lave en gigantisk ny civilisation de næste 20 år. Og det er derfor, jeg tænker, at det er farligt, hvis man tror, at Grækenland og EIB-bank og budgetunderskuddet i USA og England og Spanien er hele verden. Der sker altså noget på andre sider af kloden, som er af så enorm størrelsesorden, at der er masser af investeringsmuligheder, og der er masser af ting, som skal op 1000%. Men hvad er det så for nogle konkrete ting, vi skal gå efter som investorer? Altså skal vi gå efter olieselskaber, fordi de skal producere en hel masse der, eller er det køleskab, eller biler, eller elbiler? Eller, hvad er det? Generelt så kan jeg vil give et eksempel på, hvordan jeg tror, man ikke skal investere. Og det er markedet for memory chips er jo vokset. Fuldstændig fantastisk. Men det er meget, der er masser og masser af fabrikker, som kan lave dem. De er fuldstændig ens, ligesom plasmafjernsyn og sådan nogle ting. Så man skal ikke investere i noget, bare fordi markedet vokser, hvis udbuddet kan vokse lige så hurtigt eller endnu hurtigere. Man skal prøve at finde den del, hvor efterspørgselen vokser, men hvor det er svært at forøge udbuddet. Og der kan jeg tænke på råvarer. At jeg er ikke en af dem, som tror, at vi løber tør for råvarer. Jeg tror stort set aldrig, vi løber tør for råvarer. Men det kan være svært at få industrimetaller som kobber, zink og så videre hurtigt nok ud af jorden til at bygge 100 millioner huse til folk i emerging markets. Så råvarer er et tema. Energi er et tema. Jeg tror heller ikke, vi løber tør for energi. Jeg tror, vi kommer til at have energi længere, end solen skinner. Men jeg tror, der kommer nogle år, hvor det også er svært at få det ud hurtigt nok og lave de omstillinger, vi skal hurtigt nok. Så kan jeg godt lide luksus, og det vil jeg gerne forklare. Der er et firma, som hedder Interbrand, som laver en liste over den kommercielle værdi af den fremtidige indtjening af forskellige brands. Så de tager de 100 største brands i verden og prøver at regne ud, hvor meget af den diskonterede værdi af de forretninger der. Og ud af dem, der mener jeg, at man kan kalde ud af de 100 mest værdifulde brands, at 22 cirka er luksusbrands. 22 ud af 100. Og luksus udgør kun 0,8% af verdensøkonomien, altså det globale bruttonationalprodukt. Så det siger så, at luksus er meget profitabel. Hvorfor er det det? Det er fordi, når kinesere de får råd til at købe
luksus, så køber de, så vil de ikke, de vil ikke have deres egen kopivare, de vil have the real thing. Og de vil have the real thing, og det skal komme fra et europæisk mærke typisk, og det skal være et kendt mærke, som har lavet det i lang tid. Det skal være Louis Vuitton og Rolex og så videre, og åbenbart også de kendte vinmærker. Så de mærker, de vil sidde, og de vil selvfølgelig producere mere, men de vil altid prøve at producere en lille smule mindre, end folk beder om. Så de kan styre priser, de kan holde det høje profitmarked, høje priser. Jeg tror også, luksus derfor vil være fantastisk. Så er der den del af finanssektoren, som har eksponering til emerging markets. Det, man skal tænke på, der er mange steder i emerging markets, der køber man huse kontant, eller måske med 50% finansiering, med masser af steder i kontant. Mange steder er de slet ikke kommet i gang med at lave børshandel. Men vi ved for eksempel, kinesere i Hongkong og Taiwan, de handler helt vildt på børsen, så det er klart, at resten af kineserne vil også gøre det. Så finansverdenen har lige fået nogle ordentlige fus, som vi alle sammen ved, det er ikke helt slut endnu. Men dele af dem vil have en enorm vækst. Og ejendomsbyggeri i de her markeder, og i det hele taget ejendomssektoren, den har jo den der cirka 18-20 års cyklus gennemsnitlig. Og nu har den lige fået en på goddagen, så ligger den normalt flad 3-4 år, og så starter der et nyt langsigtet bullmarked, så jeg tror også, at ejendom er interessant. Og det er så typisk formentlig ejendom i nogle af de her emerging markets? Det er emerging markets, ikke så meget markets, i de modne markeder, vel? Det er emerging markets. Ja. Og så er der bioteknologi. Jeg ved ikke, hvor langt jeg skal gå ind i det, men der er en ting, som har gjort stort indtryk på mig. Jeg var for et par sommer siden i min sommerferie, så læste jeg, der var en, der hed Craig Venter, som havde afkodet sit eget genom, det vil sige hans DNA, og publicerede det i avisen. Og så begyndte jeg så at bore i, hvad det betød. Og så læste jeg nogle bøger, han har skrevet, og så læste jeg om The Human Genome Project, hvor en række universiteter, de havde besluttet sig til at finde ud af hele sekvensen af et menneskeligt DNA, som er 3,2 millioner basepasser. Det er altså meget indviklet. Og de havde afsat 3 milliarder dollars og 13 år til at gøre det. Og i dag kan man altså gøre det på et par uger for nogle få tusind dollars, og man regner med inden for ret kort tid at kunne gøre det på 8 timer for 100 dollars. Og det er altså en produktivitetsstigning, som er endnu hurtigere end en produktivitetsstigning inden for computer. Og det betyder selvfølgelig, at der vil komme en meget stor udvikling på medicin og pharmaceutical products og hvad det hedder alt sammen, som vi skal bruge, fordi der kommer så mange ældre mennesker. Men det betyder også, at man kan begynde at lave olie med bakterier og alger for eksempel, og det er man godt i gang med at udvikle. Så olie bliver noget, man brygger. Og det er jo en helt anden verden, og det er jo nogle fantastiske investeringsmuligheder. Det er en ny mulighed for Carlsberg måske. Faktisk er det et symptom. Ja, men faktisk er det et symptom på noget, vi generelt gør, og det er, at vi starter altid med at tage ting ud af naturen. Altså, vi var samlere og jæger. Så lavede vi landbrug. Det er jo sådan en halvkunstig måde at få fødevarer ud. Og så begyndte vi så at omforme planter og dyr gennem avlsarbejde, så en kartoffel har jo intet at gøre med, hvordan de var originalt. Og så nu tager vi fat på et produkt efter det andet og lærer at syntetisere det. Og i det øjeblik, en industri lærer at syntetisere et produkt, så falder prisen enormt, og dem, der sidder med patenterne eller har førerpositionen, tjener enormt. Og det er ligesom Novo, de kan lave insulin kunstigt i stedet for at trække det ud af komaver. Ligesom, og det kan min kone ikke lide, men man kan faktisk lave diamanter ved at komprimere naturgas. Det kan jeg godt lide. Jeg vil have sådan en maskine. Det har jeg sådan set heller ikke noget imod, jo. At have sådan en. Det vil være svært for dig at nævne en branche, hvor jeg ikke kan fortælle dig, hvordan det ikke kan laves med informationsteknologi eller syntetiseres. Jeg kender en branche, men jeg tror ikke, jamen, den snakker vi ikke om. Men for eksempel, en syntetisk bartender, jamen det er jo en robot. Mm. Om 10-15 år har vi jo robotter. Så det kan godt være, at vi så hellere vil have jeg vil hellere have et menneske, men vi kan lave stort set alt syntetisk, også den menneskelige hjerne. Altså når computeren, de kommer på kapacitet med den menneskelige hjerne ret snart, så begynder de jo også at blive kreative. Det bliver jo en anden type computer, end vi har i dag. Så emerging markets væksten er så stor, ganske enkelt fordi de har skiftet politisk system mellem 80 og 90, og de var så langt bagud, og nu har de bare markedsøkonomi, og de har endnu mere markedsøkonomi, end vi har. De har lavere skatter og satser på uddannelse og alt det rigtige. Det er det ene. Men det andet er, at vi har de her teknologier, informationsteknologi og bioteknologi, som udvikler sig eksponentielt. Og det bliver de ved med. Og computers ydeevne er jo cirka fordoblet hver andet år siden 1946.
Og det vil den også gøre de næste to år. Og det vil sige, at de næste to år vil deres ydeevne stige lige så meget, som den gjorde siden fra 1946 til i dag. Og det vil så ske de næste to år igen og igen og igen. 2015 har vi supercomputere, der er lige så kloge som os, men på en anden måde selvfølgelig. 2020 har vi computere, der minder, som tænker nogenlunde på samme måde som os, som er kreative, som kan læse, hvad der står i internettet, så man kan snakke med dem, og så kan man gå ind til en computer og spørge, computer, mener du, det er sundt at spise rødt kød? Og så går den straks ud og læser alle videnskabelige rapporter, og vægter dem automatisk med, hvor mange der har citeret dem, og så skriver den en meta-analyse, og så skriver den, at det er, man må godt spise lidt, men man skal ikke spise alt for meget og sådan noget. Så det er det, man kalder det semantiske internet. Og der ville man også for eksempel kunne skrive Eik Bank, og så ville den blinke og sige, nej, hold det væk. eller Aarhus Lokalbank, nej, der lugter det af alt muligt. Hvis den kan fange informationerne, altså hvis den har adgang til informationerne. Og det er jo lige det, der er pointen. Hvad er det der med at fange informationerne mellem linjerne? Fordi det er jo ikke nok at sidde, jeg tænker her, ikke? Den kritiske, ja. Ikke? Eller hvad er det, man kalder det? Det er jo ikke nok at læse de informationer, der er tilgængelige. Det er jo også et spørgsmål at forstå de ting, der ligger imellem. Det vil sige, den mere værdi, der i virkeligheden ligger i, hvis man ikke får en information. Jamen, det er det, jeg siger, at computere vil kunne, som de ikke kan i dag. Det er data mining, hvor de samler informationerne ind, men så forstår det, og computere kommer til at få intuition. Jeg siger egentlig mest det, fordi jeg vil væk fra det her Eik Bank og elendighed. De teknologier plus det, der sker i emerging markets, det gør, at fremtiden ikke tegner sig sort. Men vi har jo oplevet mange gange i fortiden, at en del af aktiemarkedet ligger helt flat, og andre dele de tordner opad. Og for eksempel i 2000, hvor Nasdaq og så videre, de steg så meget, der gjorde industrials jo næsten ingenting. Og så da Nasdaq krakkede, der gjorde industrials jo næsten ingenting. Så derfor kan man sagtens have nogle dele, som er helt passive, mens andre går op. Jeg tror, at emerging markets er lokomotiv fremover. Og så de brancher, jeg har nævnt. Rigtig interessant. Jeg vil høre, om der er nogen fra salen, der har lyst til at stille et par spørgsmål. Jeg kunne da forestille mig, at der er rigtig, rigtig mange ting at spørge ind til. Ja, vi har herovre. Nu nævner du energi som et investeringstema i fremtiden. Hvad med sådan noget, hvis man indsnæver det lidt, alternativ energi? Hvad er din holdning til det? jeg tror, at alternativ energi er meget vigtigt. Som det er i dag, så får vi under 1% af verdens energi fra sol og vind. Og da vores energibehov stiger 2% om året, så er jeg svært ved at se, hvordan sol og vind kan hjælpe os sådan i stor målestok på lang sigt. Jeg tror, der er nogle andre ting, der vil lave the heavy lifting, og jeg tror egentlig, slutmålet det bliver en kombination af fusionskraft, altså kernekraft med